Hello guys, I'm Chicken Spire. I'm making about the music. I'm making the song Britney Spears Criminal. I'm from Denmark. I'm on radio. I can knock the channel. I can see this for one. I'm from Denmark. No er på Danish. On Danish. Hej derude. Jeg er Chicken Spire, altså jeg er musikmaker. Jeg bruger for eksempel Ableton. Altså på dansk. Hvad hedder nu? Jeg er med i en radio, hvor jeg sender live. Jeg kan ikke huske hvad kanalen hedder. Ellers så sætter jeg den ned i description. Altså der nede i beskrivelsen. Og så kan I prøve at høre min musik. Men jeg har lavet den der Criminal, den der Britney Spears remix. I kan høre den inde på min kanal. Der er det bare lige en video hilsen. Nå, men så ses vi.